Der skulle jo vælges en ny borgmester efter Holger Sørensen, og jeg var så heldig, at valget faldt på mig, og det var så en ny spændende opgave for mig, som fik et forløb på 8 år fra 1986 til 94. Og der sidder jeg bare over fra 1986 til 94, nogle spændende år, men desværre, som jeg sagde før, nogle meget besværlige år på grund af krisen. Det gjorde jo, at vi ikke kunne foretage de helt store fremskridt. Men det vi så til gengæld gjorde, det var, at vi planlagde meget målbevidst for det opsving, som vi vidste ville komme på et eller andet tidspunkt. Det gav sig blandt andet udslag i, at vi opkøbte jord og jord og jord. Samtidig var jeg noget betænkelig ved det. Jeg husker, at jeg sagde flere gange til min kommunaldirektør og min nærmest juridiske rådgiver, jamen, hvad skal vi med alt det der jord, vi køber? Der er ingen, der vil købe det. Og de sagde simpelthen, tag det roligt, borgmester, når opsvinget kommer, så vil vi være konkurrencedygtige med hensyn til salg af jord til dem, der er parat til at investere. Og det fik de heldigvis ret i. Det var jo sådan, for godt 20 år siden, der blev der indgået en aftale, der bekræftede en aftale mellem Horsens Byråd og fagbevægelsen om, at Horsens Byråd skulle overtage den gamle biograf, teaterbyen. Og der blev jeg så gjort en overvejelse om, hvad man kunne bruge bygningskomplekset til. Og der var mange ting i spil, men heldigvis så endte det med at blive til det for 20 år siden, så det man kan se i dag, nemlig Horsens Ny Teater, som jo også har været med til at bryde igennem så Horsens er blevet til det, den er i dag, nemlig en god kulturby. Men det var en meget besværlig proces, fordi der var mange ting, der greb forstyrret ind, og jeg kan huske en overgang, der sagde Ole Kjell Bude og undertegnede, som de to eneste tilbage blev ved med at forhandle om, hvordan man kunne få det her strikket sammen. Alle andre havde faktisk opgivet det på det tidspunkt, men vi blev ved, og heldigvis så fik vi samlet trådene, og fik så dette herlige teater op at stå. Og siden dengang, og det er altså for 20 år siden, har det jo været rigtig mange spændende oplevelser at kunne hente i Horsens Ny Teater. Og sådan vil det selvfølgelig også være for mig. Altså, Holger Sørensen startede forsigtigt op med den kampagne, det her Horsens Blomster. Den fik jo ikke det helt store gennembrud, men alligevel var der mange over det ganske land, der via reklamer på rutebilstationer og banegårde og lufthavne kunne stifte bekendtskab med flotte overskrifter, Horsens Blomster. Det var selvfølgelig mange, der var interesseret i at følge op på. Og hvad det er, jeg husker stadigvæk den debat, der var både forud for realiseringen af at gøre Søndergade til en god gade, og så også det, der var efter, det var blevet realiseret. Det var jo sådan, at det var jo Danmarks bredeste hovedstrøg, man i sin tid foreslog skulle ændres fra at være en kørende hovedstrøg til at blive det, den er i dag, nemlig en god gade med bedre muligheder for, at handlen kan slå igennem. Og jeg husker, at der var rigtig mange, der var modstandere af det, fordi de kunne ikke rigtig se perspektiven i det. Men da så gågaden endelig blev en realitet, så fornemmede man også, at opbakningen kom langsomt, men sikkert. Og jeg tror, det er meget, meget få, der i dag kunne forestille sig, at Søndergade skulle føres tilbage til en kørende gade og ikke en gågade. Og noget af det første, der så dagens lys, det var jo Horsens Nye Teater. Senere kom der jo vores byjubilæum til, som gav inspiration til middelalderfesterne. Og vi har så haft europæerne, som også har været med til at løfte byen op på et højere niveau. Og så kom ildsjælen fra Pandulo til byen, og så kørte det jo bare derudaf. Så det lykkedes altså at flytte
byen væk fra det der lidt dårlige image til det byen er i dag ved en lang sej indsats, og det er ikke noget, der sker fra den ene dag til den næste. Det kræver lang tid og tålmodighed. Ja, Horsens Kunstmuseum, som vi står udenfor, var også med i bestræbelserne i min borgmestertid for at gøre byen mere kendt og anerkendt. Og det lykkedes heldigvis. Ja, det er jo også en spændende historie. Jeg husker, at der altid har været stor interesse om Horsens Kunstmuseum, efter det var rullet ind i bygningerne her på Lunden. Men der er også mange, der mente, at hvis man virkelig skulle have det helt store gennem og få nogle udstillinger af nogle anerkendte kunstnere, så skulle det et større råderum til end det, der var til rådighed dengang. Og derfor var vi nogle stykker, der snakkede med forskellige lejligheder med nogen, som vi vidste kunne have interesse i at understøtte en udbygning af Horsens Kunstmuseum. Blandt andet Horsens Folkebladsfond, og jeg mener også Asger Larsen-fonden, kom ind på banen, og dermed skabte grundlaget for, at vi fik en meget markant udvidelse for efterhånden en del år siden. Og det blev så grundlaget for, at Horsens Kunstmuseum er det, der er i dag, nemlig et sted, hvor anerkendte kunstnere, også lokale anerkendte kunstnere, udstiller, og det samler jo mange interessenter, den ene gang efter den anden, kunstinteresserede, som virkelig kan se meningen med at have et kunstmuseum af den kaliber, som vi har her i byen. Men det var altså nødvendigt med en kraftig udbygning for, at det kunne realiseres. Og det skete så heldigvis. Landstævnet i 1990, som vi var så heldige at få afviklet, var jo også et af startskuddene til Horsens ny tilværelse. Og det, der er så interessant ved det landstævne, er, at der deltog 25.000 aktører. Der har senere været landstævner med mange flere deltagere, men det er stadigvæk et af de landstævner, som bliver husket af DGI-ledelsen, fordi man har hverken før eller senere mødt en så stor og flot opbakning fra lokalbefolkningen. Og det var også et signal fra lokalbefolkningen til vi politikere om, I må godt lave noget her i Horsens, det koster lidt, bare der er kvalitet i det. Og det er jo så det, vi fulgte op på med Europæen og med de mange andre ting, som stille og roligt kom hen ad vejen og gjorde, at Horsens er den by,